Hej Dilling, og tillykke med fødselsdagen! Og surprise! Endnu en gang. Hej Dilling, hjertelig tillykke med fødselsdagen! Du er ved at blive gammel, mand! Du skal sgu bare vide, at jeg synes, du er en skøn fyr. Dilling, for helvede dit stive apparat. Jeg glemmer aldrig den gang, du svingede mig rundt inden på Lakia, og vi landede på gulvet og brækkede røven og ryggen. Dilling, første gang vi var til fest hjemme hos mig. Ej, vi piger, vi var jo gået i seng, ikke også? Og så begyndte jeg at ringe på døren, ikke også? Jeg kunne slet ikke forstå det. Og så fik jeg at vide, at Markus ringede på døren, og så havde Krede sagt, Markus, det er den forkerte dør, og så var det bare, så var I alle sammen spændet ud af døren, undtagen Krede selvfølgelig, ikke? Og så ringer I på, og vi gider ikke lukke op. Men vi bliver så enige om, at det skulle lidt synd for, at vi skulle sove ude på Morten, ikke? Og I så kommer ind, så vælger alle drengene, undtagen dig, at sove på sengen og sådan noget. Og så du vælger altså fodenden, og du får Lonnie stuesag i hovedet. Dilling. Og du sagde, at du faktisk har sovet meget godt her, men det så ud som om du havde holdt i nakken. For du så fucking so fucking dope. Jeg elsker dig. Herfra på den her lille klamme sø med sådan noget klam grønt i til hele vejen. Længere op på de her træer, de ender. Og hele vejen op til månen og tilbage. Og frem og tilbage, frem og tilbage 15 gange. Jeg elsker dig sgu. Det gør jeg. Og jeg håber virkelig, du får rigtig mange gode år. Og jeg håber, du får en rigtig god aften. Men jeg synes simpelthen, at du er bare så unik, når du bliver fuld. Og jeg synes, det er så pisse fedt at feste med dig. Lad det aldrig gå dødt. Lad os feste, når vi er 60 år gamle. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke! Der er nogle mennesker, der har noget, de gerne vil sige til dig. Og her kommer det! Woo! Yeah! Hej Dilling, kæmpe stort tillykke med fødselsdagen. Jeg er så ked af, at jeg ikke kan være der og fejre dagen med dig. Håber du giver den gas alligevel. Glæder mig til vi ses. Hej Dilling, tillykke med tirsdags. Håber du havde en god dag. I dag der skal vi altså give den gas. Og det er med Jack, og det er med Ho, og det er med Strip, og det er København, ligesom vi kender det. Ikke Tom Young og Markus. Louise, jeg er så dårlig til det her. Nu har jeg gået hele dagen og ikke kan finde ud af det her. Nå, men Dilling, vi giver altså gas i dag. 3, action. One opportunity to seize everything you ever wanted. One moment. Hvad så, Dilling? Bare sige tillykke med fødselsdagen. Håber du får en fantastisk aften. Så du er bare en guttermand, det er du altså. Så tillykke. Straighten up, little soldier. Hej Dilling, tillykke med fødselsdagen. Dilling fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Du er 23, siden du var det. Lang tid, jeg har set den anden. Du må virkelig ses igen. Jeg har i hvert fald ikke set Gud så lang tid, det er helt sikkert. Håber du fest ordentligt igennem, ikke? Så det igennem for mig, fordi jeg drikker nogen øl for mig, hvis jeg har lyst til. I hvert fald en drink, ikke? Vi ses snart, det håber jeg i hvert fald. Tusind gange tillykke igen. Hej. Tillykke, Dilling. Hej Dilling, tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en rigtig fed dag. Det er lang tid siden, vi har været sammen. Og vi har haft nogle rigtig gode stunder i blandt andet sommerhuset med Riele. Jeg savner for de gode humør, de gode fællesskab og Dilling-dansen. Jeg håber, du får en rigtig god dag. Hej. Hej Dilling. Tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en rigtig god aften. Får en masse gode gaver. Du må have det rigtig godt. Cause if you want a guy that knows what you need well, then I'm your man. And if I listen, I can